Hassi, skal vi lege? Er du klar? Er det en god rotte? Er det en god rotte? Okay. Så, er du klar? Kom on. Du skal jo tage rotten med. Se. Aflever. Sip. Aflever. Det var godt. Klar? Det er en god rotte. Det er en god rotte. Aflever. Sip. Aflever. Det var godt. Klar igen? Det er en god rotte. Sip, sip. Pote. Pote. Det var godt. Anden pote. Det var godt. Dæk. Sip. Dæk. Op røven. Det var godt. Så dygtig.